Hvem mon drengen på dette billede er, og hvad er der sket, inden billedet blev taget? Er han en ballademager, eller er han en helt almindelig sød dreng, der bare spiller op til fotografen? Er han inde i flokken eller udenfor? Når vi ser et billede som det her, danner vi automatisk historier, ligesom vi gør det omkring mennesker, vi møder i virkeligheden. Det er vores historier, vores tolkninger. Det er vigtigt, at vi er bevidste om vores historier, for de er ikke altid positive eller gavnlige for vores samvær med andre. I skolen arbejder vi meget med vores børnesyn. Hvordan møder vi børnene i skolen? Ser vi efter skeletterne i skabet, altså de negative ting og fejlene, eller holder vi øje med de positive ting i barnet? I vores skole vil vi se på barnets styrker og se problemerne ind i den sammenhæng, de opstår i. Vi taler ikke om skyld, men ser på, hvem der kan bidrage med ressourcer til at løse problemstillingerne. Vi tror for eksempel ikke, at børn er født negative med lyst til at sabotere, slå og være destruktive. Har de sådan en adfærd, har vi simpelthen ikke passet godt nok på dem. Vi voksne har altid ansvaret for relationen til barnet, hvad enten vi er forældre, lærere eller pædagoger. Det fører frem til det anerkendende og ressourceorienterede børnesyn, som vi står for. Børn de gør det bedste, de kan, ud fra de givne omstændigheder og ud fra deres egne ressourcer. Vi tror på, at der altid ligger en positiv intention gemt bag børns adfærd. De vil gerne være del af et fællesskab. De vil gerne have mening i deres liv. De vil gerne tages alvorligt. De vil gerne høres og ses, og de vil gerne respekteres. Og hvem vil i grunden ikke det? Hæfter vi os ved de negative fortællinger, kommer det til at styre vores måde at være over for barnet på. Derfor må vi finde de positive afvigelser i barnets adfærd og tage udgangspunkt i dem. Det tror vi på virker, og det viser meget forskning. Adfærd er ledetråden, ikke selve problemet. Alle omkring barnet kan være med til at hjælpe til, når der opstår problemer. Forældre, lærere, pædagoger, klassekammerater og barnet selv. Alle kan være med til at opretholde et problem, men alle kan heldigvis også være med til at finde ressourcerne og vende de negative mønstre. Så led efter den gode historie om barnet.